Så er der besøg igen. Paparazzi. Spild af skattekroner. Jamen, det er for sygt, jo. Inden at finde ud af, at jeres arbejde er spildt som sædvanligt, mand. Det er 60 sekunder. Vi er nede på 55 sekunder nu. Nå, de sagde lige, der er et minut til de smutter. Så nu er jeg lige op over. Stærkt arbejde, mand. Så er Danmark sikker igen. Du kan bare gå rundt om, hvis det er. Ja, bare rundt og så til venstre derovre. Bjarne. Han er ude at sælge lamper. Så, løb, dreng! Alt på ryg! Ikke løb i gaden! Nå, de smutter igen.